Bæreranke eller Dipladenia er efterhånden en meget populær sommerblomst. Den findes i de her lidt buskede typer, som kommer til at vælte lidt ned over krukken. Og så findes den på pyramide her. Der kan du selv sætte nogle længere stokke i og sørge for at binde den opad, så bliver den højere. Den skal overvintres frostfrit, hvis du vil have den igen til næste år. Og ellers så blomstrer den her fra maj og ind til frosten den kommer. Dipladenia kræver en hel del vand i løbet af sommeren, og så er det en rigtig god idé at give den godt med gødning, så den kvitterer med en masse blomst.